Hvis jeg lærer dig godt kan lide mad, så er der kommet rødbeder. Beetroot hedder det på engelsk. De ser sådan her ud, når de er fuld groet op. Og sådan her, når de er godt på vej. Dem kan vi altså slå i stykker her, så får vi rødbeder. Lige nu hedder de bare beetroot, fordi opdateringen er selvfølgelig ikke helt færdig endnu. Så får du altså en rødbede og nogle frø. Og hvis vi smadrer nogle stykker af dem her, så kan du lave dig en suppe.